Hvordan laver du din egen sandbag? Det gør du ved at have en eller anden form for taske, pose, whatever det kan være. Jeg har valgt at tage en Duffy bag. Den her har desværre lommer i enderne. Det kan man lade være med at finde en uden, hvis det kan lade sig gøre. Håndtagene er gode at have. Det er rigtig godt, hvis der er nogen med en langsgående strop omkring, som kan stabilisere sækken en lille smule. Men ellers kan en hvilken som helst stofpose også bruges. Udover det skal vi bruge en tape. Jeg bruger gaffetape, fordi jeg synes, det holder bedst i længden. Og nogle plastikposer. Og så skal vi selvfølgelig bruge sand. Så lad os gå i gang. Filler bags. Jeg bruger en plastpose i det her tilfælde. Jeg fylder den ønskede mængde sand i. Jeg laver poser af 3 kilo, 6 kilo og 9 kilo. Jeg starter med at vise en pose på 6 kilo. I den her bøtte er der cirka 1 kilo. Sådan der. Jeg fordeler sandet, så det ligger nogenlunde ensartet i bunden. Herfra så prøver jeg at rulle så meget af posen omkring hele omkring sandet. Så jeg har så meget plastik udenom som muligt, før end jeg begynder at sætte tape på. Enderne er en lille smule porøse, så jeg prøver at komme så meget af det ind under og pakker posen op omkring, så jeg har så meget pose udenom som muligt. Det gør det selvfølgelig det samme i den anden ende, så det bliver sådan en lille smule madpakke. Herfra så prøver jeg at lukke den hen. Sørg for, at jeg har så meget plastik over det hele som muligt. Giver den lige et lille stykke tape på midten. Og ruller enden op, så jeg er sikker på, at den er lukket godt ind. Og giver den et stykke tape. Gør det samme i den anden ende. Sådan der. Herfra så kan du se, at sandet er rimelig løst. Og så begynder vi ellers at lukke tapen til, lukke posen til. Du skal passe på, at du ikke gør posen alt for stram, så sandet ligger helt tæt. Sådan her ser det endelige resultat ud. En løs pose, der kan holde til virkelig meget, specielt når jeg har brugt gaffatape. Sørg for at få lukket ender og det hele rigtig godt til. Så er det bare at få lavet en i 9 kilo, 12 kilo hvis du vil, 15. Men jeg bruger 3, 6 og 9 som sagt, og dem prøver jeg så at fylde i min pose. Nu har jeg så lavet min filler bag. Dem fylder jeg så ind i min sportstaske og bruger den lynlåsen, så holder jeg om selve posen. Eller om et, eller omkring begge håndtag. Så herfra kan jeg så begynde stille og roligt at træne. For eksempel hvis jeg skal lave rotationslunge, kommer tilbage. Jeg kan rigtig godt lide at holde omkring selve posen. Så herfra kan jeg komme hele vejen ned. Bum. Bum. En måde, hvordan du kan lave et super, super nemt og super attraktivt træningsværktøj, som er billigt og nemt og fylder ikke ret meget. Det er sådan, du laver din egen sandbag.